Vi er på vej ind til byen. Klokken er lidt over 7. Alt har selvfølgelig lukket ind i byen nu. Men det er fuldstændig ligegyldigt, fordi at vi skal mødes med Line. Ikke også? Mor. Vi skal mødes med mor, ikke også? Ja. Så skal vi lige finde på et eller andet at lave ind til, at Zoologisk Have åbner. Og jeg håber godt nok, at det holder. Det er godt nok sådan... Der er nogle grå skyer imellem, så jeg kunne være bange for, at det begyndte at regne. Og jeg har ikke taget regntøj med, kommer jeg lige i tanke om. Far, vi skal lige vende om. Far, han skal lige hente noget regntøj. Okay, det eneste, jeg så lige kunne finde, det var regnbukser. Vi kan se der, det er ikke noget over mig. Men jeg tror, det kan være, at de sælger sådan nogle over i Zoologisk Have, sådan nogle, hvad hedder det, poncho, eller hvad hedder det, der er sådan indgangs til regn, så det med huer det hele på hit. Det håber jeg lidt, sælger det sikkert til sygt mange penge. Men super. Vi har i hvert fald regnbukser med nu. Jeg kunne ikke finde det andet. Lad os gå op til bussen, og lad os komme ind til byen. Nu skal vi bare finde Line, og så skal vi finde noget morgenmad. Yes! Yes, man! Yes! Golden, eller hvad? Ja. Okay. Så er vi kommet frem med bussen, og nu skal vi bare hjem. Og jeg drikker kaffe af en eller anden mærkelig grund. Det smager ikke særlig godt. Det er godt nok varmt fra jer, er det ikke? Vi er kommet hjem. Vi har lige spist aftensmad. Jeg håber ikke, jeg har mad rundt om munden. Jeg er lige på vej med skrald, og så skal jeg lige prøve, om jeg kan få noget luft i det her Frejas klapvogndæk. Jeg tror ikke, det kunne holde til den lange Pokémon-tur i går. Jeg ved ikke rigtigt. Vi skal i hvert fald se, om vi kan få noget luft i den. Den passer overhovedet ikke ned i. Liv og glade dag, så er der luft i. Dæk. Der var ikke noget, der kunne rime der. Jeg tror, det her det er luft nok. Så det var det fikset. Nu skal Freja, hun skal puttes. Ja. Og når hun er puttet, så skal jeg ind til Odense og gå Pokémon-jagt med Jørgen og Lasse. Og Christian regner jeg med, kommer med. Så vi skal ud og gå og finde nogle Pokémons. Gonna be the very best. Så er jeg på vej ind til byen. Jeg har min powerbank med, som er ufatteligt lidt strøm på. Så jeg tror måske, der er til en opladning. Og så har jeg min mobil med, som er halvt opladt, for det jeg kunne love. Så må vi se, hvor lang tid de overlever. Men nu er i hvert fald på vej ind til Odense, hvor jeg lige skal team op med Lasse. For helvede, Lasse og Jørgen. Og så tror jeg, så nogle andre, nogen de er ude at gå med. Men det finder vi ud af. Lige nu der venter vi på bussen.
Så skal vi bare ned til havnen. Okay, så nu er der tre lurer, som er der, så trækker Pokémon op. Og hvis jeg ikke har lagt mærke til det, så er der skrevet meget liv hernede på havnen. Så tak, at der er faktisk 8,5 stykker eller noget. Prøv lige at spænde kameraet rundt, og prøv lige at vise, hvor mange der rent faktisk sidder. Lige her foran, jeg har det der dintil, som jeg har fundet her. Nåååå. Jeg har gået i hak. Pisslort. Nu er det lidt til min Pokéball også. Hvad skal jeg bruge det til? Og det var jo 150 Poliwag. Som vi kan se, så går det rimelig meget mørk hernede, sådan folk de sidder bare og smider lures på, og ja, der er Pokémon er konstant, mand. Jeg har også kun brugt 20 eller sådan noget. Nej, nu fucker serveren op. Fucker serveren op. Nej. Men så har du måske fået den jo. Ja, måske er den fanget. Det gør den med mig hele tiden. Jeg får seriøst lange løg lige nu. Det var en spørgsmålstegn teknisk hul, jeg tændte kugle, jeg havde sådan en rød, den havde sådan en rød, hvad hedder det, Pokéball cirkel eller noget. Den var orange, og den flygtede. Pokéstop. Og jeg har kun 4% strøm på kameraet, kan jeg se, men det har været rigtig gode fangst. Der har fanget rigtig mange gode Pokémon og Haunter og det hele, men nu vil jeg smutte stille og roligt hjemad. Og så skal jeg nok lige give en opdatering, når vi kommer hjem, hvis der sker noget vildt på vejen, hvis jeg lige stod på noget vildt. Du Haunter? Fik du Haunter, Lasse? Nej, det tror jeg ikke, men Rip Lasse. Fik du Jinx? Ja, jeg fik hende til sidst. Ja, jeg fik til sidst? Ja, du lukker bare. Ej, en Goldeen. No. Har jeg fucking gået 5 km fra en Goldeen? Rip. Jeg skal hjem og lave sushi, kan jeg mærke. Vi ses, Kasper. Ja. Fanger du lige en Goldbat? Det gør jeg i hvert fald. Vi ses, fyre. Og jeg ved godt, I nok ikke kan se en skid. Jeg har bare lige slå vloggen af her for i dag. Det var pisse hyggeligt lige at komme ud og bare slappe af egentlig ved havnen. Det var mega chill, der var, altså der var, jeg tror der var sådan, da der var flest, der var der sådan 40-50 mennesker, der bare sad rundt omkring, sådan forskudt og sad og snakkede og bare, hold kæft, hvor var det hyggeligt, mand. Men ja, nu skal jeg hjem, og så skal jeg sove. Jeg kan sgu ikke nå at redigere noget, så må jeg redigere noget.